Hey, Big Bricks her. Velkommen til den tredje vlog her på min kanal. Den her vlog her, der kommer I til at følge mig hen over en måned, i stedet for hen over en uge, som I gjorde i de to første vlog, jeg lavede op. Det betyder selvfølgelig også, at jeg kommer ikke til at filme her fra butikken af hver eneste dag, men jeg filmer, når jeg synes, der lige sker lidt, eller jeg synes, der er et eller andet, I lige jeg gerne vil dele med jer. Så i dag, der har vi tirsdag den 26. januar, og der er sådan set ikke kommet nogen ordre ind i dag. Men nu har jeg endelig få købt lidt. Jeg har fundet nogle OK tilbud, som jeg tænker, jeg lige vil vise med jer. Så hvis I prøver at få det med her. Nogle af de ting, jeg har fået købt der. Jeg fandt de her Dodge armbånd her til 10 kroner stykke. Nu tænker jeg ikke, jeg har ikke haft dem før, så jeg ved ikke hvor godt de sælger i. Men de deler ud til at blive det 6 gange igen cirka. Så at de deler ud til omkring 60 kroner. Så dem hapser jeg 5 stykker af. Så må jeg se, om det er noget, der sælger. Det samme med de Dodge herovre, dem fandt jeg også til 10 kroner stykke. De deler ud til omkring 75 kroner. Så dem tænker jeg også, dem købte jeg lidt flere af. Jeg kan ikke huske, det var i det første eller den anden vlog, hvor jeg også havde vist, at jeg havde købt nogle af dem. Men der havde jeg faktisk været opgivet omkring 19 kroner for dem. Så nu tænker jeg, nu fandt jeg dem til en 10, så blev jeg næsten nødt til at købe nogle ekstra. Og så det sidste, så er der lige sådan en af de her polybags her med Friends. Det er det samme. 10 kroner for den. Den deler ud til omkring 3,1 eller sådan noget. Så den tænker, den tager vi også lige et par stykker af, så må vi se, om det er noget. Derudover, så har vi lige fundet nogle af de der nogle Disney-sæt og nogle City-sæt. Hvad er det for noget? Den der brandbil der, den deler ikke helt ud til 3. Jeg tror, det er 2,8 eller sådan noget, den deler ud til. Så, men der var sådan en, og så jeg tænkte, den hapser vi lige. Så var der de her Disney-sæt her. Nu skal vi lige få en vend rigtigt. Den der, den deler ud til 4 gange igen. Jeg var så inde og se lidt nærmere på, jeg kan se, at de der rensdyr, de står til en OK pris derinde. Men igen, det er ikke et nyt sæt, så prisen på dem har stået der i et stykke tid, så jeg går ind ud fra, at de er forholdsvis reelle, de priser. Og den sidste, vi fandt, det var... skal vi lige passe på, at vi ikke vælter det hele ned her. Det var det her Harry Potter sæt her. Det fandt jeg også til de her 69 kroner. Det er også ud for omkring 2,8-2,9 eller sådan noget i den stil. Og igen, jamen det er det der blå glimrende dyr, der tager en god del af prisen. Men igen, det er ikke et nyt sæt, så prisen har været det i lidt tid, så jeg regner igen med, at den er forholdsvis reel. Det er selvfølgelig, jeg var også inde og kigge, jeg fandt også nogle nye sæt på nettet til noget tilbud, og der skal man huske, der skal man passe lidt på, når det er de nye sæt der. Jeg fandt et Ninjago-sæt, som egentlig delte ud til, jeg tror det var mellem 3 og 4 stykker. Men så da jeg inde og prøve at kigge priserne igennem på nogle af de forskellige ting, der var der i, jamen så kunne man se, at en af de der Ninjago-figurer deri, jamen den stod til 185 kroner. Og så, det virker sådan lige lidt overdrevet, synes jeg, at den skulle koste så meget, sådan en Ninjago-figur. Så det er det, man lige skal passe på med også, når man kigger på nogle af de nye sæt der, fordi hvis der er nogle nye dele i, der kan være de omløb endnu, jamen så kan prisen godt være lidt, skrue lidt kunstigt op, så... Og så udover de her ting her, så fik jeg lige fat i nogle forskellige, nogle af de her minifigurer, det er... Se hvad vi har herovre. Jeg tror det her det er nogle serie 19, mener jeg der, jeg får fat på, og nogle Disney serie 2, og så er jeg nogle Ninjago også. Jeg kan sige, de her serie 19 og Disney figuren, dem har jeg haft nogle stykker i butikken, og de er egentlig så OK. Jeg har fået fat i dem alle sammen til 10 kroner stykke, så det synes jeg egentlig det er en rimelig fornuftig pris. Ninjago-figuren, dem har jeg ikke haft i butikken før, så det er første gang, at jeg har dem. Så må jeg se, om det er noget, der sælger noget af. Så, men igen, 10 kroner, så jeg tænkte, det blev vi nødt til at prøve. Så det er jo sådan, det der lige var sket i dag. Og jeg har egentlig lige en ting med, jeg gerne lige hurtigt vil vise jer. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har været i gang med at prøve at kigge på den nye opdatering, kan man sige, af Brickstock. Den hedder Brickstore. Prøv at sidde og rode med den. Nu har jeg lige prøvet at åbne den første gang, og prøve at se, hvordan den fungerer i forhold til Brickstock. Og der var egentlig en ting, jeg lige faldt over ved den, det var, da jeg var inde og prøve at opdatere hele mit inventory, alt det jeg havde, for lige at opdatere priserne derpå.
og så gjorde det samme på Brickstock også, jamen der var egentlig en inventory forskel på 4.500. Så jeg ved ikke lige helt, hvad det er, fordi det er egentlig sat op på fuldstændig samme måde. Så jeg skal lige prøve at have kigget lidt mere på det, om det er en eller anden, om det er mig, der laver en fejl et eller andet sted, eller hvad det er. Så, men det hænger ikke sammen, at min pris lige pludselig skulle, på alt det, jeg har i butikken, jamen det skulle falde med 4.500, når jeg bruger det nye program. Så nu ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der prøver det, men det kan I hvert fald lige være opmærksom på det, når I bruger det. Så. Men det var ellers sådan lige det, jeg lige havde her fra den første dag i vloggen. Så nu må vi se, hvornår det kommer den næste dag, den kommer, så hvor der sker et eller andet spændende i butikken. Så er vi klar med endnu en dag i butikken, hvor der er sket lidt, jeg lige vil vise jer. Så bare kom herover og kig. Nu har jeg fundet lidt flere gode tilbud. Jeg var lige en tur i Aalborg, hvor jeg lige var ude forbi Bilka. Og der havde de her Hidden Side sæt her. Dem der. Og dem fandt jeg til 75 kroner. Og det de deler ud til omkring 3,5 for dem her. Så dem fik jeg lige fat i 6 stykker af. Derudover så har jeg været op og få fat i nogle flere af de her Ninjago minifigurer. Nu har jeg endelig fået solgt et par stykker af dem, så jeg tænker egentlig, at der måske er noget salg deri. Så dem tænker, dem må jeg hellere lige få fat i nogle par stykker mere, mens de stadigvæk havde nogen. Så det er stadigvæk en 10'er, jeg har givet for dem. Derudover så vil jeg lige vise jer herovre, at nu er jeg også kommet på Instagram. Så i stedet for at lave den der daglige vlog der, jamen så i stedet for så smider jeg nogle billeder ud på Instagram, hvor jeg viser noget af det, jeg lige går og laver sådan i løbet af dagen i butikken. Så der kan man i hvert fald følge med i, hvis man har lyst til det. Så det tror jeg, det var det, jeg lige ville vise jer for i dag. Det var der sket i butikken. Så lige tur på Instagram, få nogle flere gode tilbud. Så, og igen, vi må se, hvornår der kommer en ny dag, hvor jeg lige har noget at vise jer. Så er det blevet mandag den 8. februar. Og nu ved jeg ikke med jer, men jeg synes her februar måned, den er ikke startet helt så god, som jeg synes, jeg i januar den var. Januar, det var en rigtig god måned for mig med 29 år der i hele måneden. Og I kan se det i min video med hvordan mit salg har været i januar, hvor det gik rigtig godt. Men jeg synes godt nok, at februar måned har startet noget lidt mere sløv ud, end januar sluttet. Indtil videre, så er der kommet 4 ordre ind, og de har alle sammen været nogle meget små ordre. Så ikke så meget lige på ordresiden her i butikken. Men det gør, at der er tid til at få delt nogle sæt ud i butikken i stedet for. Og aftens projekt, jamen det er at få lagt Ninjago-sæt ind. Det vi har der, så hvad den hedder 717. Så og I kan også se den video jeg laver omkring de her sæt her jeg har fået købt ind til butikken. Og den video den er faktisk lige kommet nu i dag, som jeg er i gang med at filme den her. Så men der er jeg i gang med at få lagt det hele ind i Brickstock. Få lavet remarks på det hele og så få lavet MyCost-priser og skal ind og have lavet det der på. Så og har fundet alle skufferne, der skal bruges dertil. Men de klodser jeg ikke allerede har i butikken. Så det er der ved at blive gjort klar til. Og kan man sige, i går der fik jeg delt... det passer faktisk ikke, det var tidligere i dag. Jeg blev færdig med, hvis I kan se her, for noget lys. Det her sæt med Hidden Side sætter her. Det fik jeg delt ud i dag, alle de 6 æsker, jeg havde den. Så der er kommet lidt i butikken. Og man kan også begynde at se på skufferen herovre, der begynder at svinde lidt ind. Som I kan se, der er ikke så godt lys herovre. Men det begynder at hjælpe på de tomme skuffer, der er i butikken. Så det er egentlig lige projektet i dag med at begynde at få gjort klar med Ninjago-sættet for det, så det også kan blive det at komme ud i butikken. Og så samtidig med dem sidder jeg godt, så synes jeg det er sjovt at prøve at sidde og følge med den video, jeg nu lige har kommet ud med her i dag, med hvordan det er gået med den, hvordan folk de tager imod den, om det er nogen, der gider at se det. Så det er altid sjovt lige at sidde og følge med i det samtidig med. Men det er dagens projekt i butikken. Så er jeg kommet en tur ud at køre igen, og kommet til Aalborg igen endnu en gang.
Og jeg tænkte nu, at jeg lige var heroppe, så ikke lige prøve at kigge, om der var nogle gode tilbud i nogle af butikkerne heroppe. Og den første butik, jeg lige vil prøve ind, og se om de har noget i, det er inde i Bilka. Så lad os prøve at gå ind og kigge og se om de har noget derinde. Så kan man en tur ind i Bilka og kigge. Det blev til, det var 4 af de der Insight sæt der. Det var det, de havde derinde, der var fornuftigt at købe til 75 kroner. Deler ud for omkring 220 kroner. Så næste stop på turen, det blev Føtex inde i, det blev ET19, hvor jeg kører ind nu og kigger og ser, om de har noget derinde. Så det var Føtex inde i ET19, der var der så ikke noget. Det var også det var meget lille udvalg, jeg havde derinde, må jeg sige. Nogle enkelte små æsker, der var i en kurv med nogle tilbud på, men ikke noget, der er noget værd at købe. Så nu er sidste stop på turen, det er Føtex ude ved universitetet. Så må jeg se, om de har noget derude. Så jeg glemte at fik optaget, den kom ud ind fra Føtex ude ved universitetet ude i Aalborg. Men jeg fandt ikke noget derinde. Da jeg kørte hjem, kørte jeg også forbi Føtex i Hobro. Fordi jeg havde bestilt sådan en herinde ved dem. Der er valentin i morgen, så tænkte jeg, så må jeg hellere sådan en med hjem. Og det var de steder, hvor jeg kunne få den. Så den fik jeg med hjem. Og så ellers i stedet for, så har jeg fået en trap med hjem. Jeg skal til i gang med at begynde at have gjort færdig, så jeg kan få den op herhjemme. Men det blev ikke til mere Lego på den her tur, enten de 4 sæt, jeg fandt ude i Bilka. Så vi må se, om vi finder noget en anden dag. Hey, så blev det lørdag den 26. februar. Jeg har lige et par ting, jeg lige vil vise jer her i dag i butikken. Som I nok så, jeg tror det var i den sidste video, jeg fik filmet her til vloggen, hvor jeg havde købt de der blomster der, fordi der var valentins dagen efter, jeg havde filmet det. Så tænkte jeg lige prøve at vise jer her, at nu har hun har fået dem samlet nu. Og det kan godt være, at konen hun ikke er så stor Lego-entusiast, som jeg er. Men hun synes alligevel, de var fine, da hun først fik dem samlet. Og det må man sige, det er de nu også. Og derudover så var der selvfølgelig også en valentinsgave til mig fra hende. Der var lige sådan en fin bog her. Så jeg har kun lige fået skimmet lidt ind. Jeg har ikke noget for læst den ordentligt endnu. Men det vil jeg glæde mig til at gøre, når jeg lige får tid til det. Så derudover så har jeg fået lavet sådan nogle kort her, der kommer med i hver gang jeg sender over derude nu. Og selvfølgelig, jeg havde sådan et stykke karton her tilbage, da jeg lige skulle, der havde jeg fået lavet den her. Det er nu egentlig bare nogle, jeg selv har sat op ind i Word og printet ud derindfra. Men som sagt, så havde jeg et stykke karton tilbage, dengang jeg skulle til at printe dem. Og så ville jeg så vælge min printer lige at sige, at den ikke gider at printe i farve, når jeg lige skal prøve at printe på det ene stykke karton, jeg nu har. Og det er faktisk rigtig svært lige i tiden nok, hvor alle butikkerne de har lukket og prøve at finde nogle butikker, der har noget karton man kan købe. Så vi må se, om de ikke snart åbner op. Så jeg kunne fat i nogle nye af dem, så jeg kan få dem printet ordentligt ud, så de kommer ud i farve. De ser altså lige lidt bedre ud, når de er i farve. Men sådan, derudover, så sådan lige status på, hvordan februar er gået for mig indtil videre. Der har egentlig været OK år, der jeg tror, jeg er på 13 år der indtil videre i den her måned her. Så jeg tænker, mine mål på de 15 år, dem skal jeg nok nå i løbet af måneden. Men det har jo en meget lille ordre, dem der har været, så målsætningen med en omsætning på 3.000, den tror jeg ikke, jeg kommer til at holde. Så der er selvfølgelig stadigvæk 8 dage tilbage i måneden endnu, så det kan selvfølgelig nå at ske nu, at der kommer nogle store ordre ind. Men ellers så tror jeg altså ikke, at jeg kommer op og holder den omsætning der, som jeg havde håbet på. Men ellers så, må sige, i det sidste stykke tid, jamen, der har jeg egentlig prøvet at smide en video en gang om ugen, og det tror jeg ikke, at det kommer til fremover. Der tror jeg måske mere, at det bliver hver 14. dag, fordi at jeg synes egentlig for tiden har jeg egentlig nok nogle andre projekter, jeg også gerne vil bruge lidt tid på, og familiefar og 2 børn og den tredje på vej og fuldtidsarbejde og brickling-butikker og det hele. Så der er egentlig nok at se til, og et hus, der skal gøres noget ved. Så fremover, der bliver måske nærmere hver 14. dag, der kommer en video ud. Så det er ikke fordi, at jeg ikke laver videoer længere her til YouTube omkring alt det her med min brickling-butik. Men det bliver måske hver 14. dag, de kommer fremover. Men ellers så tror jeg, det var det fra den her vlog her fra den her gang. Og så
så kommer en vlog om en måneds tid igen. Så, men ellers, hvis I har nogle ting, som I egentlig tænker, I godt kunne måske vil se en video omkring, eller et eller andet, nogle kommentarer til det her, så smid dem ned i kommentarfeltet, så ser jeg på, hvad det er for noget, og så ser jeg, om det er noget, jeg styrer på og kan lave en video omkring. Så, men ellers så ses vi bare i den næste video.